Jeg har en tid. Ja, jeg står så uden nøglerne. Vi hygger simpelthen. Så kigger på manuskriptet. Der er ingen, der faktisk har læst på manuskriptet. Det skal nok blive godt. Amen. Juhu. Så jeg var det var hot. Det skal nok blive bedre. Det er mig, der kommer til at spille jumping. Ej, for fanden, hvad helvede er det der? Min nye spade, er det ikke fed? Kan du overhovedet spille på den? Nej, det skal jo lige der først, ikke? Thomas, hvad er det der? Det er sådan en lille overraskelse. Jeg ved ikke, coke eller kokain, som vi fint kalder det. Hvad vil du ikke? Ja, eller det der. Ej, for fanden, hvad helvede er det der? Det er min nye spade, er det ikke fed? Kan du overhovedet spille på den? Nej, det skal jo lige der først, ikke? Coke. Nå, vi må videre. Ses. Ej, for helvede! Okay, kom. Du er ikke kraftig, at stoppe! Hvad er det? Hvad siger du? Er jeg også med i filmen? Ja, okay. Hallo, hvor lang tid bliver det her? Thomas, hvad er det der? Det er sådan en lille overraskelse. Kokain, som vi fint kalder det. Det er, fordi jeg kender en Christiania, som kender en, som beskaffer det. Er det ikke... Nej, det er bare sådan noget plante, halløj. Det er for at koge efter noget. Hvad fanden er det så? Tia, er det hos dig i aften? Ja, bare tage nogle venner med. Jeg siger ikke, hvad jeg skal sige. Ej, for fanden, hvad helvede er det der? Det er min nye spade, er den ikke fed? Kan du overhovedet spille på den? Nej, vi skal jo så lige lære først, ikke? Er det for ikke drive på skærmen? Sejler, du holder i ørerne. For helvede! Hold jeres kæft! Nå, vi må videre. Er du med, Fed? Det ved du, ja. Vi ses. Ja, hold nu kæft. Mastercard. Du må sige action. Action. Er der ikke? Sker der, mand? Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Der er det er bare coke. Det er helt væk. Jeg ved ikke, hvad der sker. Mikkel, giv din en til mund. Bare tage nogle venner med. Hvad er det med vodkaflasker? Han har faktisk prøvet det en gang før, der var det bare endnu mere stener. Niels. Hvem jeg så lige fik en besked fra? Hvad så i lokalet? Men så bare vi videre. Skal vi der får på den nye McDonald's der? Jo, hvorfor ikke? Skal vi? Tina, er det dig? Ja, det er ødelagt i det. Og så lortesyg, der kom lige der. Okay, prøv igen.